Vores idé er en svampekasse, du kan bruge til at gro svampe i dit eget hjem. Vi har længe været sådan generelt interesseret i spisesvampe og har oplevet det her meget begrænsede udvalg, de har i supermarkederne, og vi er trætte af at spise champignoner. Jeg hedder Mikkel, og jeg er 31 år gammel. Jeg har en bachelor i innovation og entreprenørskab, og så er jeg netop blevet færdig med min diplomingeniør i elektronik. Jeg kommer primært til at stå for at lave elektronikken til svampekassen, og så har jeg en baggrund som iværksætter. Og jeg hedder Joachim, jeg er 26 år gammel, og jeg er netop blevet færdig med min diplomingeniør i maskinteknik. Og derudover så har jeg taget en halv års forretningsspecialisering ovenpå den. Jeg kommer primært i firmaet til at stå for det fysiske design og design for manufacturing. Og så udover det kommer jeg til at være primus motor for selve firmaet. Vi har selv, som sagt, forsøgt at gro svampe derhjemme, hovedsageligt til Østers hatte. Og vi har i den forbindelse oplevet nogle problematikker med at skulle gro svampe i eget hjem. Blandt andet at det her med at gro svampe i indendørs miljøer, som typisk ikke har en høj luftfugtighed, det kan godt give nogle udfordringer, som kan gøre, at dine svampe tørrer ud. Vi har med vores baggrund inden for mekanik og elektronik haft alle forudsætninger for at kunne designe sådan en her kasse selv. Den kasse, vi har designet, er simpel, men effektiv til at gro svampe. Det den kan, det er at regulere luftfugtighed og luftindstrømning ind til svampene. Herudover så har vi designet kassen efter kosteffektive principper, hvilket har resulteret i, at vi har fået vores kostproduktion eller produktproduktion per styk ned til 200 kroner. Herudover er kassen stabilitetstestet i over et halvt år. For at undersøge markedet for en svampekasse har vi blandt andet lavet spørgeskemaundersøgelser, som vi har delt på sociale medier. Der er nogle relativt store Facebook-grupper i Danmark for svampeentusiaster og svampeinteresserede, på over 40.000 medlemmer faktisk. Derudover så har vi lavet nogle kvalitative interviews af nogle svampeentusiaster for at finde ud af, hvad det er, der ligesom er vigtigt for dem i sådan et her produkt. Vi har desuden over 2 semestre finpudset på vores produkt, både det elektriske, mekaniske design, men også det forretningsmæssige aspekt af virksomheden og produktet. Så vi ligesom har kunne identificere, hvor det var, vi kunne tjene nogle penge. Og udover at tjene penge på at sælge kassen, så er vores intentioner også, at vi på sigt kan tjene penge på at sælge svampemediet, som man køber til at sætte ind i kassen, og svampene ligesom gror ud af. Udover de problematikker ved at gro svampe selv, så kommer svampekassen også til at kunne løse nogle samfundsmæssige problematikker. Altså det her med, at vi skal til at spise mindre kød i hverdagen. Man vil altså kunne gro lækre og fine svampe, som du ikke vil kunne få nede i supermarkedet ved hjælp af vores kasse. Vi dyrker principperne for Lean Startup og søger penge til at færdigudvikle vores svampekasse MVP, som vi så kan sende ud til nogle svampeentusiaster. Vi har allerede fået lavet en liste med 10 svampeentusiaster, som der rigtig gerne vil have sådan en kasse herud, sådan at vi sammen med dem, som der rent faktisk skal bruge produktet, kan få færdigudviklet det og modnet det, inden vi er klar til en kommerciel lancering.